Hotellet her hedder Hotel American. Men bare rolig. Det er ikke burger og Coca-Cola, der på menuen. Det her, det er Italien, og man spiser rigtig godt. Gennem de sidste 30 år er der kommet penge til Livigno. Det betyder, at en del af de gamle hoteller nu er blevet renoveret, og i dag er den generelle standard ganske god. Livigno, det er også et af mine favoritområder. Det var her, jeg tilbragte min ungdom som skilærer. Livigno er et super område. Man bliver aldrig træt af det. Livigno kan bedst beskrives med de fem S'er. Sol, sne, selvtillidspister, sprut og en masse smukke mennesker. Jeg er givetvis lidt forelsket i Italien. Men det er altså også som om, at alle mennesker er smukke her i Livigno. Det er lige meget, hvordan de ser ud udenpå, for italiener har en evne til at få det bedste frem i sig selv og i alle dem, der besøger deres land. Isn't that right? Isn't everybody good looking here in Livigno? But we are. That's what I meant. Hun er engelsk. Livigno er et sted for børnefamilier. Min nabo for eksempel tager altid til Livigno. Fed dag, kanon sol og masser af sne. Prøv at se dernede. Livigno har en rigtig god snestatistik. I dag er det den 1. april, og de har alligevel måttet grave 1,5 meter sne væk, for at stoleliften ikke skal støde på. Og så er det ikke engang april snart. Catch! På grund af Livignos toldfri natteliv og italienernes nationale morgenallergi, så kan det altså godt betale sig at stå tidligt op, så har man hele skiområdet for sig selv. Klokken den er nu 9:10, og langt det meste af byen sover op i skiterrænet. Jeg ved godt, jeg har sagt det før, men det er altså en god idé at tage dagens første ture hernede på pisterne, der vender ned til byen, i stedet for at tage op på toppen og stå i kø med alle de andre. Hernede, der er ikke et øje. Desuden, så er det jo meget praktisk, hvis man nu finder ud af, man har glemt sin kone, sine børn eller sine handsker, så er der ikke så langt tilbage til hotellet. Op igen. Wait on your front leg. Gør det aldrig. La donna! I need the money.